Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. Så jeg skal have min primer til at starte med. Den her Cool Primer. Min kusine brugte den kun én gang, og så gav hun den til mig. Og jeg elsker den. Man kan ikke se det så godt, fordi der er meget sol i dag. Det håber vi, der er hele dagen, fordi at min Ayara har fødselsdag i dag. Så vi starter med at tage det her helt blød, og vi ses til næste step. Det er den her Nivea. Den skal vi så have på. Ej, det var for meget. Jeg lader ikke for meget på, for jeg har allerede taget en ugly primer på. Så vi ses til næste step. Det her næste step, det er 24 timers face cream. Og jeg har lidt på. Man kan bare ikke se så godt igen. Og det tager jeg også helt over facet. Så vi ses til næste step. Det her er næste step, en contour stick. Og den skal vi bare have på hele hovedet. Og det var den, jeg skulle bruge, og vi ses, når jeg har blandet ud med den her. Nu har jeg mit brown contour på. Nu er det den her. Den er virkelig pigmenteret, bare lige så I ved det. Så vi gør lige sådan, sådan, sådan. Sådan og sådan. Skal den lukke? Og vi ses, når jeg blander den ud. Vi ses i part 2 lige om lidt, for jeg har ikke så meget tid tilbage. Så er det et understøt den her i part 2. Så